Og her. Ja, sådan noget der. Dette indslag er sponsoreret af Ready to Clean. Nej, du fortsætter bare, Simone. Du fortsætter bare. Dennis, vi er ved at komme godt hen i den her preseason til den nye sæson. Hvordan fornemmer du egentlig, sådan holdet har det efter den nedrykning sidste sæson? Ja, man kan sige, nu er det noget tid siden, at det skete. Og jeg synes egentlig, at folk er kommet tilbage i forholdsvis god mental forfatning. Det skete, og det kan vi ikke lave om, og jeg synes egentlig, at folk har set de hårde realiteter i øjnene. Så jeg synes egentlig, at der ikke har været så meget at snakke om i forhold til, at vi har været rykket ud i den forstand, mere koncentreret os om at være gode i første division og vores fokus inden det. I forhold til tidligere og tidligere gange, har der så været lidt mere sådan også kontinuitet i holdet til den her sæson? Ja, det synes jeg faktisk, at der har været. Der har ikke været så stor udskiftning igen. Jeg ved godt, at vi har mistet Sammy og Jens, ikke? Og så har vi fået i hvert fald tre nye spillere indtil videre, har vi fået ind. Men ellers er der en rigtig god stamme fortsat i holdet. Så på den måde kan man sige, kontinuitet er der masser af med krydder med lidt nye. Jeg synes egentlig, at som jeg husker, der har været større udskiftning de andre gange, kan jeg desværre sige. Ja. Når man taber træningskampe, så siger man altid, at det betyder ikke så meget, resultaterne, og når man vinder dem, så er det altid en god ting. Hvordan har du egentlig set vores sådan, træningskampe herinde til ved? Jamen, jeg synes, vi har været solide og gjort det, vi har snakket om. Og så selvfølgelig forsøger vi at vinde de træningskampe. Det er altid bedre end at tabe, når som du selv siger, at nogle træner, der måske ikke går så meget op i, eller alle måske ikke så meget op i, hvad resultaterne engang er, men mere hvad der ligger inde i kampen. Men her i Silkeborg går vi selvfølgelig meget op i resultaterne. Det siger selvfølgelig sig selv. Jeg lægger også mærke til, i forhold til sidste sæson, der er ikke gået særlig mange mål ind. Er det fordi, du spiller igen? Det siger du. Nej, jeg ved ikke. Hvis man lige skal sige rundt det, så er jeg selvfølgelig glad for at være tilbage og glad for at være i nærheden af 100% igen. Det siger sig selv. Ja, sidste sæson, der kan man ikke sige, at fordi vi lukkede de mål ind. Som jeg har sagt tidligere, kan man gøre igen. Så starter det op foran med at forsvare og selvfølgelig videre ned i midtbanen og så også forsvarsspillere. Så det giver det sig selv, at vi ikke gider tage skraldet, når vi tager 5-0. Gider vi heller ikke at tage al æren, når vi holder 0. Så der kan fodbold godt være sort og hvid nogle gange, men jeg vil gerne se det lidt mere op fra. Jeg synes, at vi som hold og som helhed har en god idé om, hvordan vi gerne vil forsvare, og hvordan vi gerne vil lave mål. Nu skal vi møde et andet første divisionshold i morgen. Ja. Sådan styrke, forskel og så videre. Glæder du til at se, hvor vi egentlig er i forhold til et hold, vi skal møde i næste sæson? Ja, det bliver igen sjovt. Det er sjovt at spille fodbold. Og ikke mindst på en god bane og en god modstander, vi kan måle os med, og som vi kommer til at skulle måle os med i den nye sæson her i første division. Så det er da spændende at se, hvordan det ligger, og nu vil vi se, om vi ikke kan nappe dem også. Jeg synes, vi har set stærke ud, og så vil jeg se, om vi ikke kan fortsætte det. Jeg synes, vi, som jeg sagde tidligere, vi er god sådan, balance, god forfatning. Det er svært at forklare, når man ikke lige er inde omkring holdet, men vi har det generelt rigtig godt.